har jeg efter lang tid søgen og leden endelig fundet ud af, hvad for en uddannelse jeg godt kunne tænke mig at tage. Den hedder MSP i forkortelse. Det er Multiplatform Storytelling and Production. Den kan tages her i Aarhus. Jeg har været til åben hus ved den, og det var rigtig spændende. Jeg vil virkelig gerne ind, og derfor vil jeg søge ind nu her inden den 15. marts. Og så håber jeg virkelig, at jeg kommer ind her til sommer. Min plan er, at jeg kommer ind. Og når jeg kommer ind, så skal jeg lave vilde videoer og virkelig lære noget, som jeg ikke ved nu. Jeg kan meget teknik på kameraet og andet udstyr, men der er mange andre ting, som jeg ikke kan, som jeg ikke ved, hvordan man gør. Og det kan jeg jo lære på uddannelsen, så jeg kan blive den bedste filmskaber, jeg kan være. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg glæder mig meget til at komme ind. Der er nogle optagelsesprøver osv., så det glæder jeg mig selvfølgelig til at blive inviteret til. Og det bliver spændende at se, hvad det skal bringe. Jeg har altid vidst, at jeg... Eller altid. Jeg har i hvert fald, siden jeg var lille, forestillet mig, at jeg skulle tage en lidt mere kunstnerisk uddannelse. Jeg har, da jeg var mindre, rigtig godt kunne tænke mig at være fotograf. Senere blev det til, at jeg godt ville være filmfotograf. Og nu har jeg så fundet en uddannelse, der nok passer noget bedre, fordi den er lidt bredere, og man kommer til at kunne mange forskellige ting, og ikke helt så specifikt. Jeg synes jo, det er sjovt, som I nok kan fornemme, at producere det her selv, hvis man kan kalde det det. Og lægge det på YouTube, det synes jeg er rigtig fedt. Men det kunne være fedt at prøve at lave noget større, eller i hvert fald være med til det. Og få en uddannelse, der ligesom åbner nogle døre inden for det felt, som jeg synes er rigtig spændende. At have ens hobby som job, synes jeg kunne være mega fedt. Så det er derfor, at jeg søger ind. Altså, det er en af grundene til, at jeg søger ind på MSP og skal komme ind her til sommer. Så det glæder jeg mig meget til. Lige lidt af processen kan I se her i videoen. Og jeg håber, I vil følge med. Jeg vil forsøge at lave updates undervejs. Så ses vi i næste video. Giv den endelig et like, hvis I kunne lide den. For at ligesom booste det lidt, og så hvis I subscriber, så kan I følge med i, hvordan hele processen går, og hvordan det går generelt. Så tak fordi I så med, og vi ses på uddannelsen til sommer, og vi ses i den næste video. Hej!